Det er i dag, vi skal filme Sehested. Så er vi kommet ombord. Hvor fint med en kanonklovn nu. Kraftig båd den her. Og missilerne her værst. Ned igen.
Hej. Hej. Ja, vi har jo snakket sammen. Ja. Ja, ja. Men om cirka 3 dage, så kan I alle sammen se det på Marines hjemmeside. Ja. Men det tager lige nogle dage at redigere det. Ja. Mm. Har man heldigvis noget mindre færdes på end Peder Skram. Hele deres projekt derovre. Ja, jamen det er ikke engang overdrevet. Ja, det var her, hvor vi var før, som I kan se. Stationen. Det er meget fint, så ligger der også, som vi kan se, ABC-dragter herovre lige ved siden af. Det er jo meget hensigtsmæssigt. Det vil I have løjet. Der er ikke meget plads ombord, men det bliver nok endnu værre, når vi kommer ombord på ubåden. Går vi ned over besætningen der? Jeg er på dig til at holde det. Ja, kom. Hej. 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 Det her er noget, der vi er noget at skalte af. Stolhjelm til kamp. Hytter. Badeværelset.
Jeg kan godt fornemme det her med, at ligesom især på ubåden, hvor der er meget lidt plads, så er der køjer stort set overalt, hvor der lige kan være plads til det. Selv maskinen der er nogle ordentlige turbiner, den der. Den har virkelig kunne sejle stærkt. Fik vi da lige set det vigtigste omkring sidste. Synd ikke, vi ikke kunne gå sejl med den. Men kommer måske en anden dag. Ammunitionselevatoren nedenunder til kanonen.